Hi, hi, hi. Idag ska vi ha en vlog med mig der går hjem. I vil ikke høre på mig der taler. Ja, godt så. Jeg har noget jeg skal tale om. Altså jeg ved godt at der er mange der faktisk giver mig visning og det hele. Sådan, visning. Husk at tjekke min fakta, så får jeg det sådan. Visning. Men de gider jeg bare ikke at abonnere. Så altså, det kan godt være, at I ser det. Og hvis, så må I gerne subscribe, hvis I synes, det er godt. I må også gerne abonnere. Og skriv en kommentar, så jeg ved, hvad jeg laver. Ja. Men det skal vi tale mere om. Nu skal vi gå. Ja. Ja. Og som I kan se nu, så er der et juletræ. Og det var mega flot. Ja. Men det var bare lige det, jeg skulle tage med om. Så please. Det var fedt. At nogle abonnenter. Og skriv, hvad jeg skal lave. Jeg ved godt, jeg også har sagt i de andre videoer. Men det er fordi, at jeg vil miste tanker, hvad jeg skal lave. Ja. Og hvis I godt kan ask me. Så jeg skal også lige se, om jeg måske kan lave en. Men så skal I altså også skrive kommentar, for jeg kan lave en. Men ja. Og ja. I er rigtig dejlige nu. I synes, I er lækre. At I gider faktisk at se min video. Ja. Jeg ved ikke helt, om I kan høre vind. Men det er fordi, der ikke er særlig meget. Så hvis I ikke kan, så beklager. Men vi går bare lige så stille og lige noget. Og det bliver sindssygt fedt, så ja. Men vi går og hvis vi faktisk måske vil abonnere mig. Så må I gerne gøre det. Ja. Men vi går derudad. Og udad. Og udad. Hvis at jeg føler, at jeg er træt nogle gange, så kan jeg gøre for det. Men hvis der kommer 3 videoer op på en per dag, fordi der plejer kun at være 2. Hvis der kommer 3, så er det fordi, at jeg ikke kan lade være. Ja. Jeg kan ikke lade være med at lave videoer, for jeg elsker jer. Men det kunne være meget dejligt med abonnenter. Så, og det kunne også være fedt, fordi ude i fremtiden, hvis I så har de meget abonnenter og det hele, så kan jeg komme med til guld. Ja. Og det kunne godt være, at jeg var, fordi at jeg måske var den første barn, der blev kommet i guldtur og vandt noget. Det kunne være fedt, men det tror jeg ikke. Men det var noget, jeg har tanket op i hjernen. Men det er sindssygt fedt at lave en video til jer derude og til mig selv. Min kanal kører faktisk rigtig godt. Og ja, der kommer måske en video i dag. Og så der på nogle videoer, at der er nogle andre tal, for eksempel, at det er fordi, at jeg plejer at lægge dem op, når jeg sådan har fået fri fra skolen, og så skal hjem. Så plejer jeg at lægge den op, og så når det er blevet præcis den tid, som det var der, så det, der så kommer til at ske, er, at så siger den, det er en dag. Og det er jo selvfølgelig rigtigt. Så er der jo kun en dag, når der er gået 24 timer. Og ja, du kan lige tage hørt mig. Men derfor siger den nok, at der måske er gået en dag. Og det er der. Så det er svært at forklare. Ja. Men her i vores sted er der godt nok mange 30 spændinger. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11. Hvis jeg kunne have det. Men det er lidt vildt. Men det er også godt. Især her. Jeg vil faktisk bare prøve at gøre min video så god som overhovedet muligt. Og måske kommer der. Og så måske kommer der nogle mange fans. Eller altså, hvis I gerne vil have nogle par få spillere fra iPad'en, som jeg skal skrive. For eksempel Roblox og alt muligt andre. Ja, så jeg håber virkelig gerne, I gerne vil det. Og hvis I lige ser, at der er en tår, der falder, så er det ikke fordi, jeg er ked af det. Det er fordi, at der kommer vind mod mine øjne, og så kommer der nogle gange nogle tår. Det er helt irriterende, hvis I kender det. Men jeg prøver at gøre sådan, så I kan se det. Jeg tror heller ikke, men mega fedt. Der kommer måske en fejlmads af footage i dag. Så det skal I glæde til. Og skriv, hvad for en julekalender I ser. Ja. Nu er jeg. Så sådan en lille, kan man på en måde sige. Nu går jeg jo sådan set i skole og det der. Men I må gerne sige, hvad for en julekalender I ser derude. Det kunne være lidt dejligt at vide. Jeg ved ikke hvorfor, men det kunne være dejligt. Så jeg håber virkelig meget gerne, at de kommer med nogle subscribers. Der er faktisk nogen, der gør, ved jeg. Eller så er det mine venner. Men jeg tror faktisk, der er nogen, der faktisk giver mig nogle subscribers. Og hvis I gør derude, så det er bare så dejligt. Jeg har nemlig brug for det. Og min lillebror har også en kanal. Den hedder Annika Jensen. Hans kanal. I skal bare tjekke hans ud. Han har lagt 3 videoer op. Ikke særligt til den lille video. Men det er 3 Pokémons videoer. Ikke Pokémon Go. Det er 1, hvor han taler. Og 2, hvor han viser Pokémon kort. Jeg ved ikke lige, hvad han gør, når han taler. Men jeg tror i hvert fald, det er 3 Pokémon videoer. Og det kunne være mega fedt, hvis I skal gå ind og like til andre, eller abonnere. Det kunne godt være. Men nej. Se. Men det kunne være super fedt. Hvis I nogle gange sådan ser, at jeg siger noget, og så agtigt på en måde klemmer det. Det er fordi, at nogle gange, der siger jeg noget. Nogle gange, der siger min hjerne bare, nu skal du sige noget. Jeg siger noget. Men jeg siger noget. Og så ved jeg ikke, hvad jeg så skal sige ellers. Ja. Og så prøver jeg at finde på noget. Ja. Men nu er vi også gået et stykke tid. Så derfor vil jeg sige hej hej. Husk at abonnere eller dislike. Det er helt fint med mig. Men please dislike. Eller like. Please like. Så derfor bare at sige ses og god dag med jer. Hej hej.